Arsenal skal i gang. De har fået sådan lidt en rystende start på Premier League. De er jo en af mange favoritter til at vinde mesterskabet. Nu skal de en tur til Newcastle, et sted, hvor de har statistikken med sig. De har ikke tabt til Newcastle i 5 år. De har vundet 7 af de seneste 10 opgør. Så alt taler vel for en Arsenal-sejr. Men Mikkel, hvad siger du til kampen Newcastle-Arsenal? Jamen, Arsenal har problemer hjemme. Det havde de også i slutningen af sidste sæson. De vandt kun 1 ud af de sidste 6 kampe. Men til gengæld på udebane, som du selv siger, 5 ud af de sidste 6. Det passer Arsenal bedre, når der er plads. Newcastle, selvom de stod godt på banen mod United i starten af kampen, så var det en åben kamp, og det har Arsenal rigtig mange spillere, der kan straffe. Så jeg vil spille 100 kroner på en Arsenal-sejr. Det tror jeg, de vinder. Jeg har også kigget på Arsenal, og jeg tror faktisk, at de formår at score mere end én gang. Så over 1,5 mål til Arsenal, og jeg ligger en lidt mere forsigtig spil på en 50'er på den. Ja, jeg tager også kun 50'er op i lommen, men jeg er helt enig. Odds på Arsenal, det stiger ganske vist lige i øjeblikket. Den er gået fra 1,55 til 1,58. Lidt på vej opad, men jeg er lige så stensikker, som Mikkel han er. Fordi de seneste 3 gange, at Arsenal har slået Newcastle, der har de ført allerede ved pausen. Så min 50'er den ryger på, at Arsenal de allerede fører efter 45 minutter. Sådan budene her for os lørdag eftermiddag, Newcastle mod Arsenal altså, hvor vi har tiltro til gæsterne fra London.